starte med at byde jer velkommen til på Netsmines. Det er et FDH-seminar omkring prismarkedsføring. Fokus har i dag været på særligt omkring de erhvervsdrivendes markedsføring af tilbud, før- og nupriser, sammenlignet med egne og andres priser. Vi har en dagsorden for i dag, og som vi kan se, så har vi 5 punkter. Og det er sådan set nogenlunde også sådan, som Forbrugerombudsmandens retningslinjer, de er delt op. Ja, nu kommer vi til, hvor man sammenligner med andre priser, altså priser, der er ens egne, eller med markedspriser, eller måske endda med vejledende priser. Jeg tror ikke, der var det spinatbed, som man kunne træde i, som vi ikke havde trådt i. Man skal heller ikke sammenligne prisen på 5 varer, prisen på 1 vare og videre. Hvis der er nogen form for forskelle, så skal vi tydeligt frem på, hvad forskellen er, hvor det består. Ellers må man skrive det ned på et stykke papir og tage et print af sin hjemmeside, eller hvad det nu kan være. Sørg for at have noget dokumentation. Det koster kassen i tid og penge dage. Og ingen jurister kan hjælpe med det. Det er interessant for de erhvervsdrivende at få indsigt i de regler, der gælder, og Forbrugerombudsmandens fortolkning af dem. Fordi hvis ikke man overholder dem, så risikerer man, at Forbrugerombudsmanden starter en sag. Og i værste fald kan man blive idømt bøde for overtrædelse af markedsføringsloven. Det sidste er nok ikke sagt i den her sag. Vi er nødt til at følge op på, hvordan det her det kommer til at gå, og hvordan Forbrugerombudsmanden vil reagere. Tak til alle sammen for at bruge tiden. Det giver rigtig godt.